Hej og velkommen til denne præsentation af vores spændende nye initiativ fra KundeExpert, Kundenetværket. Vi er glade for at introducere Kundenetværket, et innovativt koncept designet til at forbinde en bred vifte af professionelle og virksomheder. Vores mål er at tilbyde værdi til kunderne i ejendomshandler og relaterede tjenester. Med et stærkt netværk skaber vi større muligheder for alle involverede. Kundenetværket er et samarbejde mellem forskellige partnere, hver med unikke tjenester til kunderne. Vi har ejendomsmæglere, advokater, flyttefirmaer, køkkenforretninger og mange flere. Sammen gør vi kundernes boligrejse mere gnidningsfri og effektiv. Enhver, der har prøvet at købe en bolig, ved, hvor omfattende en proces det kan være. Udover at kræve både tid og penge, er det afgørende at få den rette rådgivning og vejledning. Det er her kundenetværket træder til for at hjælpe kunderne. Der er 4 måder at blive en del af netværket på. Årligt abonnement for ejendomsmæglere. KundeExpert som forhandler for dine produkter. En fast kickback-procentdel for salg vi henviser. Eller en fast profit per kunde. Hver mulighed er designet til at maksimere din forretningspotentiale. Når en kunde træder ind i netværket, arrangerer KundeExpert et møde for at afdække, hvilke områder kunden ønsker hjælp og vejledning indenfor. Dette gør det lettere for KundeExpert at guide kunden direkte til din forretning. KundeExpert bliver ikke kun en samarbejdspartner, men også en nær allieret. Vi arbejder målrettet for at forstå og fremme din forretning, mens vi står ved kundens side gennem hele deres rejse. Dette partnerskab skaber en win-win-situation for alle. Vi glæder os til at høre fra dig og snakke om, hvordan du kan blive en del af kundenetværket. Kontakt os på partner@kundeexpert.dk eller ring til os på 70 608 708. Tak fordi du tog dig tid til at lære om kundenetværket. Vi ser frem til at samarbejde med dig for at skabe succes for alle involverede.